Velkommen til forår i Danmark. Det er den 5. marts, 6. marts, og jeg er ude at teste den nye Kia Niro Hybrid. Seneste omgang som testdriver foregik i den nye Kia Niro. I første øjekast ligner den blot endnu en konkurrent i det efterhånden store felt af kompakte SUV'er, men det er den ikke. Niro er en hybridbil, og faktisk en ganske sexy en af slagsen. Kombinationen af en 1,6 liters benzinmotor og en elmotor med 47,5 heste giver bilen en samlet effekt på 141 hestekræfter. Og en brændstofsøkonomi, der byder på 26,3 km på en liter. En af de lækre ting med Niro er, at den booner udstyr. Det ses allerede fra basismodellen til 300.000 og topper ud i topmodellen bare 50.000 kroner senere. Modsat andre hybridbiler, der kan bruge noget, der minder om en form for milliongear, er Niro udstyret med en 6-trins automatisk gearkasse. Det giver en helt anderledes køreoplevelse, der bedst kan sammenlignes med måden, man oplever turbobiler på. Men i stedet for turbomotorens inkonsistente trækmønster, oplever man et rent træk lige fra starten, takket være elmotorens lynhurtige tilkobling. Faktisk er det ret forbløffende, hvor godt hybridteknologien Niro arbejder. Skiftet mellem elmotor og benzinkraft og til kombinationen af de to er komplet sammensmeltende, og der er ingen tøven i vekslingen. Ved bykørsel op til 25 km/t og let højre fod kan man ganske lydløst trille rundt på ren vekselstrøm, mens der, når man sparker til hesten, lukkes op for både fuld power og benzinmotor og elhesten. Niro er frisk i designet, og selvom den dufter lidt af familieslæde, er der egentlig ikke noget afskrækkende ved den. Designet er videreført fra Kias nuværende sportslige og kurvede linjer, som sammen med den imponerende 7 års fabriksgaranti gør den til et særdeles interessant hybridbekendtskab.